få fat i en, som har været ude at køre, og var det en fed oplevelse? Det var bare super fedt. Altså, jeg var godt nok nervøs inden og stod og rystede herude, men det var virkelig en rigtig fed oplevelse. Og du skal ud igen? Ja, jeg skal ud i den her bil, der er lige her. Og den er ved at få skiftet dæk? Ja, de så ikke særlig godt ud. De var rimelig smadret. Så er du lidt nervøs for, at han kører rimelig vildt? Ja, jeg er rigtig, rigtig, rigtig nervøs. De så ikke særlig godt ud og sådan noget, men det skal nok gå. Han kører vist rimelig vildt, har jeg hørt. Det lyder bare mega fedt. Tusind tak skal du have. Det var så lidt. Og tak herfra.